Hun skal møde en pige, der virkelig er gået i tætten. Hun er blevet verdensmester i inlinersport på maratondistancen. Og ja, seriøsitet, det kan man jo kalde det her. Du har haft en personlig psykisk træner også. Ja, sådan jeg gået til lidt hypnose, fordi jeg havde sådan en problem med min værste konkurrent, en italiensk kvinde. Hun har sådan sat en skræk i livet på mig. Men det er korrekt. I år har jeg faktisk arbejdet mere seriøst med tingene, end jeg nogensinde tidligere har gjort. Og du blev verdensmester? Det gjorde jeg, det lykkedes jeg. 52 år verdensmester på inliner. Noget af en præstation af Kirsten Bak Hansen fra Sive Varde. Hun har ikke ladet sig slå ud af sygdom og en alvorlig skade. Hun fik slidgigt i ryg og hofte. Det gjorde, at hun for flere år siden var nødt til at skifte idrætsgren. Jeg har tidligere løbet på gåben, men det kunne min helbred og min hofte og så videre ikke holde til. Og så blev det sådan ligesom lidt inden at løbe på inliner. Så fik jeg et par rulleskøjter til min første fødselsdag. Og så skulle jeg bare bruge det som motion, og så tog det ene det andet med sig. Det var en stor triumf for Kirsten Bak at blive verdensmester i sin aldersklasse 50-60 år på maratondistancen. Godt 42 kilometer. Hun blev ganske vist verdensmester i 2008, men i år til EM måtte hun se sig slået af italieneren Desiana Caniati. Et nederlag, der sved, så hun ville have revanche til VM, og det fik hun. Det er pragtfuldt at stoppe med et verdensmesterskab. Har du regnet med, at du blev verdensmester? Jeg havde virkelig min tvivl, fordi der er kun én konkurrent, som virkelig kunne true mig. Og hende blev slået af i maj måned til Europamesterskaberne i Tyskland i spurten med 2600 sekund. Og jeg havde sådan en skræk i livet for hende, fordi hun er en rigtig god sprinter. Og jeg var klar over, at hvis det her blev et opgør i spurten, så ville jeg ikke kunne tage hende. Så jeg havde virkelig min tvivl. Hvordan ser du på det, at din kone har vundet et verdensmesterskab? Jamen, jeg synes, at det er positivt. Og hun har så også trænet ret intensivt op til det. Så er det heldigt, at det også lykkes jo. 52 år, 100% seriøs. Det er sådan, man kan karakterisere Kirsten Bak. Som et bevis på den overvældende seriøsitet er, at hun i perioder har haft en hypnotisør til at hjælpe sig med at overvinde visse psykiske barrierer. Er du klar til at gå i hypnose? Du kigger bare på min hånd. Så. Og du synker bare dybere og dybere, længere og længere ind i dig selv. Og i et cigaret. Lige nøjagtigt dernede, hvor du plejer at være. Og i et cigaret. Jeg var klar over, at skulle jeg slå hende så rent mentalt, der havde jeg den opfattelse, at hun var uovervindelig. Og det skulle jeg have bearbejdet, fordi at det mentale... Du tog kampen op? Ja, det gjorde jeg. Nu er du klar til dit VM. Nu vil jeg gerne have, at du ser din konkurrent foran dig. Ser, hvor smilende du kigger på hende. Hvordan du faktisk ignorerer hende. Altså, jeg kunne hjælpe Kirsten ved, at hun egentlig holder fokus på det, hun skulle, og ligesom få den angst og den nervøsitet ud af hende. Hvad var hun angst for? Ja, hun havde jo en rival, der havde slået hende til Europamesterskabet, og det lå jo lidt i maven på hende, så det skulle vi lige have fjernet først. Altså den ængstelse? Ja, den ængstelse, den nervøsitet og det stress. Går vi bare lidt frem til, hvor selve løbet det skal være. Du er fremme ved start lige nu. Det er progressiv hypnose. Nu ser du dig selv starte. Du ser og føler i din krop, hvordan du har kontrol over tingene. Ser, hvordan det hele det kører. Så det taklede vi hen ad vejen, sådan så hun var ganske rolig og afklaret, fuld af energi og kræfter, da hun stillede op. Jamen han er jo sådan, hvor jeg var i en afslappet tilstand, så har han fået mig til at forestille mig løbet. Hvordan jeg gerne vil have, at løbet skulle gå, og det er altså lidt sjovt, for jeg har sådan forestillet mig, at jeg ville lægge større og større afstand til mine italienske konkurrenter, og det kom til at gå nøjagtigt, som jeg havde forestillet mig. Så det er en slags hypnose, du har fået, eller hvad? Ja. I din krop. Du får mange flere kræfter i dit ben, og du mangler 200 meter tilbage. Og hver gang at hun mødte og var oppe i det røde felt, så fik jeg en lige pille ned, og så fik vi det snakket igen med vent og drejet, og hun så det hele for sig i hypnose. Og hun blev lidt mere positiv over for den konkurrent, som hun ikke rigtig kunne lide sådan. Det var enormt vigtigt, så det startede vi jo egentlig med det samme. Det var altså, hvordan hun taklede hende rent psykisk. Og det gjorde hun jo
rigtig, rigtig godt. Jeg gik faktisk hen og hilste på hende inden løbet og ønskede hende et godt løb. Fordi at hun var jo også fuld af temperament og havde en meget aggressiv adfærd. Og det blev så udnyttet til Kirstens fordel ved, at hun tog det roligere afslappet. Og jo mere roligere afslappet og smilende hun kunne være, jo mere stressende blev konkurrenten. Så det er et godt skaktræk? Det er et psykologisk godt skaktræk. Ja, det må man sige. Hvor er din konkurrent? Hun er bagefter. Det er bare sådan, det skal være. Nu ser du dig selv køre over målstregen som vinder. Er det ikke bare sådan, vi gør? Jo. Rigtig flot. At blive verdensmester som 52-årig er stort. Det gav VM-trøjer og pokal og vinder over hendes italienske rival. Og manden derhjemme følger ikke med ud på turene, men Bjarne er da glad på konens vegne over, at det lykkedes hende at genvinde verdensmesterskabet. Men det er jo en drabelig dyst, hun har haft med hendes værste konkurrent der, kan man sige. Altså, hun ligefrem skal have en hypnotisør på. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, men nu var det jo til EM, der blev hun slået med den der 0,26 sekund, så hun var jo sådan meget opsat, og hun var meget opsat på at skulle vinde, og det lykkedes så også med 1 minut og 5 sekunder den her gang. Når hun var meget opsat, var det fordi hun følte sig dårligt behandlet, altså lidt chikaneret og skubbet til og sådan noget? Ja, det var hun jo så også. Hun har jo snakket meget om hende, den italienske dame, som go, og hvad hun ellers kunne finde på. Men det er alligevel meget, i en alder af 52 år, man går så meget op i det, at man skal have en hypnotisør på. Ja, det er, men det ligger til den familie, de går meget op i, hvad de laver, og de gør det meget intensivt. Og du betalte bare hypnotisøren der med de 800 kroner på dit glade ansigt? Ja, det er faktisk lettere end at protestere. Så er det sagt. Kirsten Bak har igennem årene haft stor fornøjelse med at løbe på inlinere. Det hele startede med et løb i forbindelse med åbningen af Øresundsbroen. Så var vi nogle stykker, der syntes, det var sjovt at være med til at løbe over den. Og samme år, der tog vi så en tur Bornholm rundt på 100 kilometer. Og så var det nogen, der spurgte, om jeg ikke havde lyst til at gå lidt mere ved det, fordi de kunne se, at jeg egentlig kunne løbe udmærket. Og så accelererede det sådan set. Så det var den måde, det startede på. Det var slet ikke meningen, at det skulle føre til det her, men det har det så gjort. Imponerende, at Kirsten har nået så langt med de problemer, hun har haft med ryg og hofte, men på inliner har hun kunnet slippe for smerter. Det er en god form for motion, altså du er ude, og det er også mere skånsomt at løbe. Altså det er ikke nær så hårdt, for du har ikke de der bump, og så kan du komme langt omkring på forholdsvis kort tid. Mærker du ikke noget med hofte og ryg, når du løber på den? Jeg har ingen smerte, da jeg kom i mål i ryggen, og dagen efter heller ikke. Det er første gang nogensinde, jeg kunne sige det. Så det var en personlig sejr. Skal vi så ikke lige opleve, hvordan det gik med Kirsten, da hun sikkert vandt VM i Italien med 1 minut og 2 sekunder foran sin drabelige konkurrent, der oven i købet havde fordele af hjemmebane. Hun efter 4-5 omgange, så begyndte hun egentlig at slække lidt af og kunne ikke følge. Og på et tidspunkt hørte jeg så, at hun var efter mig igen op ad en bakke, men så satte jeg tempoet op, og så hørte jeg hende ikke mere. Så der var du klar over, at hun ikke kom igen? Ja, hun er sej. Hun er rigtig sej, så det undrer mig rigtig meget, at hun så... Men jeg tror, jeg har knækket hende både fysisk og psykisk, og det viste sig også, hun kom overhovedet ikke til præmieoverrækkelsen. Hun kom ikke for at få hendes sølvmedalje. Skuffe? Jeg tror, hun var rimelig knækket, ja. Men hvordan foregår sådan et VM på inliner i en lille italiensk bjergby så? Med rigtig, rigtig mange sving. Det var sådan en strækning på 3,8, vi skulle løbe igennem 11 gange, og det var regnvejr. Vi løb simpelthen i vandpytter. Det var 7 grader, og asfalten den var meget, meget dårligere end den cykelsti, jeg løber på fra Sig til Varde. Det er luksus i forhold til. Det var huller i den og så videre, så det gjorde også, at det var virkelig en udfordring. Med årene har de ude på Sikanten fundet ud af, at de har en kvinde, der løber på inliner. I starten var det et lidt ualmindeligt syn. Jo, i starten herude, altså bilerne, de tudede af mig og fik nogle bemærkninger, og folk vendte og drejede sig om, men nu efter 10 år, nu har de vendt sig til det. Du er kendt det efterhånden?
Ja, det gør de, ja. I fremtiden vil Kirsten Bach ikke stille op i internationale konkurrencer på inlinere. For ligesom at prøve noget nyt, vil hun i højere grad cykle. Hun vil træne med henblik på Rynkebyløbet til sommer, hvor hun sammen med andre tager turen til Paris. Men helt dropper inlinersporten kunne hun ikke drømme om. Jeg blev ved med at løbe, og bare da jeg fik rulleskøjten på, og nu har jeg de gode hjul på i dag, at tænkte, nej, hvor er det herligt at bare rulle det ud af. Altså, det vil jeg ikke, men jeg vil gøre det på motionsplan og med til de der forskellige stævner, bare for sjov. Tror du kan det så? Det er flere, der har spurgt mig om. Det vil tiden jo vise, men så har jeg måske cyklen, hvor så siger jeg, at nu vil jeg så prøve at gå lidt mere op i det. Men det må vi se.